I køkkenet står jo Åse Andersen, der er ansvarlig for al mad og servering på festivalen. Og Åse, hvad for noget mad serverer I for de kendte kunstnere? Vi serverer gammeldags mad. Stegt flæsk med persillesovs. Der er grillkøller. Vikingekøller hedder de faktisk. Med salat og pomfritter. Der er til børnene McNuggets og pomfritter. Og inde i vippen, der tror jeg, det er en blandet landhandel af forskellige gammeldags mad og lidt nymodens. Og hvor får I maden fra? Jamen, det er lavet fra bunden, og vores leverandør, det er eventgrossisten. Og der så starter de kokkene med at lave fra bunden af, og så bygger op. Så det er sund og godt mad. Og her har vi Rikke Olsen, og du er kok herude i festivalteltet. Må vi spørge, nu er der nogle kunstnere, der kommer igen og igen. Er der nogen, der har nogle livretter? Ja, vi har blandt andet Kim Larsen, der skal på her i aften. Han kan godt lide stegt flæsk med persillesovs. Og hvis der er dessert også, det sætter han også stor krav på at gøre. Er der andre kunstnere, der er sådan er kendt for? Så har vi blandt andet Lars Lillehold. Han sætter stor vægt på, at han får hans grillmad, inden han skal hjem, når han forlader stedet. Det klarer vi også.